altid ser sådan ud. Men Paulus siger faktisk, at Gud stillede ham åbenlyst til skolen. Halleluja. I det han gik i sejrstog ved Jesus Kristus. Halleluja. Han stillede dem åbenlyst til sin skue, han slog dem fuldstændig ud. Halleluja. Og det ord, som er brugt, kunne oversættes til, hvis det skulle være i vore dage, at han er på sådan et slag, som han sagde i rullestol. Hovedet, det var knust. Halleluja. Tak og lov. Der står, at han går omkring som en brølende løve, søgende hvem han vil opsluge. Tak og lov. Ved du, hvad jeg er glad for? Jeg er glad for, at der står som. Det betyder, at han ikke er nogen brølende løve. Som en brølende løve går han rundt for at opsøge nogen, han kan opsluge. Tak og lov. Men ved du hvad, du og jeg, vi kan ikke opsluge os af ham. Ved du hvorfor? Det er fordi vi er skjult med Kristus i Gud. Yes. Vi er skjult med Kristus i Gud. Og det betyder, at han kan ikke få øje på os. Hvordan er vi skjult? Vi har jo iført os Guds fulde rustning. Og hvis ikke du har, så kan du begynde at gøre det. Tak og lov, prise. Halleluja. Det er nemlig vidunderligt det der. For når Satan kommer og vil ligesom overrumple os og prøve at fortælle, at han kan overvinde os. Så sker der det, at så kommer han, og vi iført Guds fulde rustning. Og hvad er det, han ser? Hjelmen, den er jo nede, så han kan ikke se, hvem vi er. Han kan bare se, det er Herren, der står der. Halleluja. Fordi det er hans rustning, vi står i. Det er ham, vi er iklædt. Det er ham, vi lever sammen med. Det er ham, vi er fyldt af. Og det er ham, der gør underværker i vores liv. Halleluja. Jesus Kristus har ikke ændret på sig. Han er det samme i går i dag til evig tid. Og Bibelen fortæller, at han gik omkring og gjorde vel. Og han helbredte alle dem, der var overvældet af djævelen. Hvorfor? Fordi Gud var med ham. Og en ting til, han var fyldt af den hellige ånd. Halleluja. Fyldt af den hellige ånd. Den Jesus, han er her i aften. Jeg vil lige ved at sige i eftermiddag. Det er fordi, det stadigvæk er lyst udenfor. Men i aften, så er han her. I aften, så ønsker han at røre ved os. I aften, så ønsker han at bevæge sig blandt os. Halleluja. Og han er ikke langt fra nogen af os, for han bor ved troen i vores hjerter. Tak og lov, pris. Der er nogen, der engang sagde, jeg kan dårligt få bønnen til at komme ud af min mund. Og jeg sagde, det gør ingenting, for han bor i hjertet ved troen. Halleluja. En anden sagde, jeg kan ikke få bønnen, det når kun til loftet. Og der var mit svar, det gør ingenting, for han er her. Tak og lov. Så hvad betyder det, om vi føler det på den måde? Nej, men Jesus Kristus er midt i blandt os. Det er han lovet, hvor to og tre er forsamlet i mit navn. Der vil jeg selv være midt i blandt ham, os, mener jeg. Og venner, han er her. Vi kan ikke se ham med det blotte øje, medmindre han åbenbart er for os. Men det kan også være nogen, der pludselig sidder og siger, jamen der er han jo, halleluja. Han er midt i blandt os, og det er jo sådan omkring lige her, er det ikke det? Det er lige her, der er han lige midt i blandt os med sin kraft, tak og lov. Han har ikke ændret på sig, han er den samme i går i dag til evig tid. Der findes sådan nogle ting i Bibelen, som fortæller os, hvordan at vi kan komme til at opleve Guds kraft i vores liv. Komme til at opleve, at han rører ved os. Komme til at opleve, at nådegaverne fungerer midt i blandt os, det er det, jeg vil sige, halleluja. Tak og lov, at de fungerer midt i blandt os. Der findes en måde, hvorpå vi kan opleve det. En af de ting, der gør, at der kan ske frelsesunder i blandt os, eller syge kan blive helbredt, det er evangeliet, det er en Guds kraft til frelse. For at være som tror, tak og lov. Evangeliet om Jesus Kristus, det er en Guds kraft til frelse. For at være som tror, amen. For at være som tror, er det ikke vidunderligt, at det kan ske for os alle sammen, vi kan opleve, når vi går herfra. Så kan det godt være, at vi vidste, at vi var frelste, men vi skal arbejde på vores sjæls frelse. Og så oplever vi lige pludselig, at fordi vi tillader vores sind at blive fyldt af Guds ånd og Guds ord, så begynder vores liv at blive anderledes, så begynder vi at kende, hvordan at hans kraft ændrer på os, og vi oplever, hvordan vi kommer til at ligne ham mere og mere. Der står jo i Efeserbrevets 5. kapitel, at vi skal ligne Gud som hans elskede børn, halleluja. Vi skal ligne Gud som hans elskede børn. Så jeg spørger dig i aften, synes du, du ligner Gud som hans elskede barn? Jeg kan fortælle dig, at ordet det er sandt, uanset hvad du føler og synes eller ser. Yeah. Halleluja. Nu bliver jeg stille. Halleluja. Tak for lov. Evangeliet om Jesus Kristus er, ikke bliver, men er en Guds kraft til frelse.